tungen er den stærkeste muskel, der findes i kroppen. Så når der er slåskamp, så trækker I bare tungen frem. Ja, kønt ser det sgu ikke ud. Hej alle sammen og velkommen til endnu en episode af Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTuber. I dag har jeg Breiners World i studiet. Hvad går du ellers og laver? Jeg ligger i min seng og bare se film. Du skal vist her og besøge tandlægen, men dit hænder der snart. Passer du ikke på dig selv, Breiner? Altså, hvor tit går du egentlig i bad? Hver anden måned. Og du vil starte en serie, der hedder Breiners Hjerne. Jo. Bare du ikke gør ligesom ham her i badet. Men mindre du synger ligesom mig. Vi siger hallo, hallo. Vi ved godt, du er hjemme. Kan du ikke tage din telefon? Forfærdeligt. Det bliver sgu svært for dig at slå, når du hele tiden kommer til at fløjte igennem dine huller i tænderne. Jeg føler lidt, at jeg ikke kan forberede nok. Ja, det er jo det, alle sammen siger. Åh, må jeg godt prøve en anden sang? Må jeg godt prøve at synge igen? Luk røvhullet, for du stinker værre end de lort, den ligger. Den bliver så lang i dag. Tjekker du længden på dem? Fy for satan. Jamen, jeg håber, at I kommer til at nyde Breiners hjerneserie. Vi hopper videre til de næste YouTubere, som er Signe og Helene. Nej, ikke ryggen igen! Kan I skrue lyden bare lidt ned? Hej! Ja? Tak! Hej alle sammen! Har jeg kun mig for helvede? Nå ja, der er sgu også jer. And welcome to the video here. You speaking the good English very much, ja. It's been a long time since. Ja, det er pisse lang tid siden, du har snakket engelsk. Det kan jeg sgu godt høre, ja. Hun er sgu allerede blevet gammel så lang tid siden, er det. Hvad elsker I ellers? Jeg elsker at lave grine emojis. Nå ja, okay. Jamen, er det fordi jeres engelsk sutter? Eller er det fordi hende der ved siden af ligner en hest? Jeg tror, jeg hopper videre, inden jeg får et hestebid af hende der. Hvad så, Benjamin? Hvad irriterer dig mest i verden? Når det er, man har købt en pizza, og så når man kommer hjem, så finder man kraftedeme ud af, at det er den forkerte. Altså, jeg vil sige, det der er mere sørgeligt end det der, det er faktisk, at de eneste, der kommer og besøger mig og min far, det er pizzaudbringeren. Der sidder en eller anden og hører Lady Gaga. Hvad? Går jeg ikke hårdt nok til den? Det var alt, jeg lige havde for denne gang. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så må I meget gerne smide et like, så jeg ved, at jeg skal lave mere af det her for jer. Og så må I meget gerne kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Husk også at tjekke vores seneste video ud, der vil være i outroen nede i beskrivelsen, plus de to andre kanaler, jeg har, som også er i outroen og nede i beskrivelsen. Husk også at tjekke diverse links til vores sociale netværk, vores spreadshirt og alt det der hul om hej, som står nede i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Ha' en fortsat god dag. Vi er færdige! Kom nu, det er din tur!